og velkommen til en ny episode. Det er episode 2, læringsprocessen, mener jeg kaldt den. I dag der skal vi snakke lidt om momentarm. Når vi snakker om momentarm, så kommer vi til at snakke om 2 typer. Vi kommer til at snakke om ydre momentarm, og vi kommer til at snakke om indre momentarm. Og når vi snakker om indre momentarm, så snakker vi også om leverage. Det kommer vi hurtigt lige en lille smule ind på, men jeg tænker bare, at vi starter simpelthen med lige at snakke om den ydre momentarm, som måske mange af jer faktisk godt kender til i forvejen. Når vi snakker om den ydre momentarm, så snakker vi om afstanden fra line of force til rotationsaksen, eller omdrejningspunkt, eller hvad du vil kalde det. Det vil sige, hvis vi nu tager et eksempel som en biceps curl, altså en bicep curl, står med siden til, så nu er jeg ikke lige så høj, så nu står jeg lige lidt på tæer her. Når jeg står her, så når jeg har armen her, altså albuen flekteret i 90 grader, så lad os sige, at jeg holder en håndvægt her, så afstanden fra håndvægten og ind til albuen, altså der mit led, min rotationsakse, det er den ydre momentarm, altså det er længden herfra. Og den vil jo så ændre sig, fordi når jeg holder herop, så skal man tage længden herfra til hertil, hvor man tager den vinkelret, så den går den vej. Så vi har en afstand, der er kortere her, fordi når vi kommer ned, så kommer den længere og længere væk, og så bliver den lige nogle centimeter længere måske. Alt afhængig af, hvilket led det er, vi kigger på osv. Så det er egentlig kort sagt, hvad den ydre momentum er. Det er fra det led, vi bevæger, til vores line of force, altså der vi holder, hvad skal man sige, vægten, altså hvor vi har forcen, der kommer ned og ligesom gør det hårdt. Så det vil også sige, at der hvor vores momentum for eksempel her er størst, altså den ydre, det er også her, den vil være tungest. Når vi holder armen under, altså holder håndvægten lige under vores albue, så ved vi også godt, der er ingen modstand her. Det er også der, hvor vores momentum er aller kortest. Og heroppe er der heller ikke særlig meget modstand, altså det er heller ikke her, den er tung. Det tungeste er den her del af bevægelsen. Men igen, der er mange ting, man skal kigge på, og det er også forskel, om man kører med kabeltårn, maskiner eller håndvægte og alt sådan noget. Det er alt sådan noget, man skal tænke på. Men den ydre momentarm er blot afstanden fra line of force til rotationsaksen. Jeg har også prøvet at tegne det. I må undskylde, hvis det er rigtig grimt tegnet. Men det er bare lige så, I får the basic idea af, hvad det er. Så. Vi skal kigge på det øverste her. Men hvis vi bare tager udgangspunkt i de to herover, så har vi midtpunkt, og vi har toppunktet. Jeg har egentlig også tegnet bundpunktet, men den er så blevet fjernet. Men vi kan se her, at vores line of force, det her, hvor jeg har tegnet sådan en lille sød håndvægt, agtig noget, til vores rotationsakse, som er her. Så der kan vi godt se, at den bliver kortere, når vi kommer længere op her, og ind til, vores rotationsakse. Fordi, når vi så snakker om indre momentarm, så snakker vi om lidt noget andet, fordi så skal vi ind under huden og kigge. Så vores indre momentarm er den vinkelrette afstand fra vores øjeblikkelige rotationsakse til muskelfiberens retningslinje. Ja. Det har været meget svært for mig at tegne, fordi jeg er pisse dårlig til at tegne. Jeg er ikke særlig kreativ til at jeg skal tegne, men egentlig bare prøve at tegne det, så vi kan få the basic idea igen af, hvordan det kan se ud. Husk, det er meget forskelligt, og der er flere ting, man skal tage i mente her. Hvis vi igen prøver blot at tage udgangspunkt i midtposition og topposition, så håber I kan se det. Så skal vi kigge på det nederste her, og det er meget tæt tegnet, men der er 2 streger, som vi kan se, og det er der også herover. Igen, det er virkelig dårligt tegnet, men det er bare så, vi får the gist af, hvad jeg hentyder til, hvad meningen er med det. Så afstanden fra de 2 linjer her, skal vi finde den vinkelrette afstand, så vi skal komme vinkelret ind på det, og det vil så sige for eksempel, altså nu er det bare et eksempel det her, det er ikke 100% præcist, men så hvis afstanden her, den er lidt større, end vi kan se her, der er lidt mere
luft, så at sige. Jeg prøver at gøre det tydeligt på den måde. Lidt mere luft her, end der er herover. Så vil det sige, at den indre momentarm er større her, end den er her. Og det vil sige, at når den indre momentarm er større, så har vi bedre leverage. Altså musklen har et bedre leverage for at kunne arbejde og, faktisk få noget ud af den øvelse, man nu kører. Og det er sikkert noget, jeg har hørt rigtig mange snakke om det her med leverages. Og som man kan se, det er lidt svært bare lige sådan at finde ud af, fordi når vi bevæger os, for eksempel i albuen eller i vores knæ, så er det jo ikke fordi, at det hele bare står stille, og så bare følger hinanden. Vores knogler, de bevæger sig også, altså derfor vi siger den øjeblikkelige rotationsakse, fordi vi skal gå ind og kigge på hver vinkel af ledet. Hver ledvinkel skal vi gå ind og kigge på, fordi knogler bevæger os. Det er ikke bare fordi de følger hinanden. Der sker også noget ved, at de går lidt frem og tilbage. Altså, og musklerne er jo også i bevægelse i forhold til, om knoglen går lidt længere fremad, eller om den går lidt længere tilbage. Det er alle de her ting, man skal kigge på, og det er derfor, det kan godt være lidt svært. Men heldigvis er det noget, der er mange, der har kigget på i forhold til mange af de muskler, vi gerne vil træne. Så det er noget, man kan prøve at ligesom finde i forhold til nogle studier osv. Men egentlig vil jeg bare sige, at når vi har den største indre momentarm, så har vi også det bedste leverage for den givende muskel. Og det er ikke nødvendigvis muskelgruppe, men for selve musklen. Fordi for eksempel triceps har vi jo 3 hoveder, og hvert hoved har egentlig bedst leverage i forhold til forskellige skulderpositioner og albuepositioner, alt sådan noget. Så der er mange ting, man skal tage i mente omkring, og det er noget, vi kommer ind i fremtidige videoer, hvor vi begynder også at dække hver enkelte muskel, og så ligesom snakke om, hvornår har de bedst leverage. Men det her bare lige så jeg har forstået det gist af det, så vi lige får dækket nogle termer, så det giver mere mening, når vi dækker dem i senere videoer. Men det var egentlig alt, hvad jeg havde. Hvis I har nogle spørgsmål, så må I meget gerne kommentere. Hvis I har fremtidige videoer, meget gerne kommentere. Hvis I gerne vil høre en lille smule mere omkring det her med leverages, så kan I prøve at lytte til min podcast rundt om fitnessindustrien, hvor jeg lige har nogle enkelte, der faktisk lige hurtigt kommer lidt ind og snakker omkring det, som er episode 5 med Notebook Boys. Så hvis det er, så ønsker jeg at gå ind og lytte den. Jeg skal nok linke til det nede i beskrivelsen. Ellers så må I have en rigtig god dag, og så snakkes vi.